Hej. Igen. Det er mig. Og vi er så tilbage med Surgeon Simulator. Jeg ved ikke, om jeg sagde det rigtigt. Men, here we go. Again. Okay. Jeg ved det godt. Det gælder min finger. Too fast for you. Okay. Så vi har kun hjerne ting. Transplant. Stop med at ringe. Okay. Og så har vi dem her. Og den der. Den bliver fucking umulig for mig. Men denne her. Altså. Den her. Nu kan jeg. Den bliver mega let. Jeg har hørt, den skulle være ret let. Den der, det er faktisk den mest sværeste. Og så kommer den der, så kommer den der selvfølgelig. Så. Here we go, bitches. Perform. Okay, så jeg har set i den samme video, som jeg så, hvor man skulle skære hende i nyre. Transplant. Så jeg, at man faktisk skulle bruge den der. Hvis jeg skærer det her af. Og så skulle man så tage den her Tomahawk til at slå det der hjerne til. Men nu kalder vi ham for Adolf. Adolf. Det vil blive okay. Du skal stoppe med at tælle ned. Det er god musik her. Ja. Ja. 1, 2, 1, 2, 3, 4, og så rocker vi. Det er det, okay, den kan man også se på. Okay, det vil en hjerne skulle lade. Så lader der ikke komme på. Se, det går jo helt fuldstændig perfekt, når man bruger den her. Du skal bare ikke ramme den fucking hjerne. Så gør det sådan her. Og så prøver vi, hvor vi ikke rammer den her fucking hjerne. Okay, så det vi gør, det er, at vi spiller, hvor vi vælter den. Så der. Okay, okay. Ja. Okay. Det var så på det der. Okay. Har den? Har vi den ikke? Har vi den ikke? Har vi den ikke? Gutter. Okay, jeg ramte hjernen. Ja! Fuck nu af, mand. Det er jo fuldstændig oprørligt. Så dårligt. Okay, nu prøver vi med noget helt andet. Vi prøver med noget helt andet. Radio. Okay, jeg ved, hvad jeg gør. Okay. Okay, nej, det gør jeg ikke. Jeg tager den her. Den her, sådan Tomahawk. Okay, okay. Det går jo meget dårligt med den her. En saks. En saks, hvor klipper den der. Jeg gider ikke med den der Tomahawk. Nej. Yes. Okay, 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 okay. Hurtigt. Okay, jeg kan sagtens nå det. Hvis bare min hånd gider at være der for mig. Okay. Okay.
Hjerne. What the f... Det mener du ikke. Jeg tabte den. Ah! Okay. Nu det er den her, der skal bruges. Der er ingen tvivl. Problemet ved den her er bare, at den er rimelig meget skade ved hjernen, hvis jeg rammer. Altså sådan der. Fuck! Nu, hvordan rammer jeg hele tiden? Hvordan rammer jeg fucking hele tiden, mand? Hvordan er det, jeg hele tiden rammer? Igennem det der skrald. Okay. Fuck! Jeg bliver sindssyg af det her fucking lort. Så nu tager vi det her. Jeg gør sådan der. Og rammer igen. Prøv at se, jeg rammer hele tiden. Okay, der. Rammer hele tiden bare. Fuck. Hold nu kæft. Yes, man. Okay. Det er okay. Ja. Okay. Okay, vi skal være meget forsigtige. Okay, meget. Hvordan rammer jeg? Ikke hvor? Ja. Come on. Okay. Nej! Hvad? Fuck! Okay. Vi skal fucking gøre det. Vent lige hurtigt. Okay, undskyld. Okay. Tak skal du have, Boris. Okay. Jeg kan ikke forstå mig. Okay, kom nu. No. Kom on. Ja. Okay. Sådan her. Det er den bedste til at klippe lortet. No. Okay, væk. Der er plads til den grønne. Når bare jeg er stukket med den her, mand. Så er jeg fri. Hvorfor virker den ikke? Der. Oh yes. Oh yeah. I'm doing it. Skal vi hurtigt have noget af det her. Okay, stille og roligt. Stille og fucking roligt.
Kom nu, din fucking lortehjerne. Og hvis du rører ud i mine hænder nu, så smadrer jeg dig. Læg nu stille. Ja, bitch! Oh, yes, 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 yes. We did it again. Okay, let's see what yes. In ambulance. Oh, yes. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Fuck alle og alting. Fuck alle og alting. Fordi jeg har nærmest klaret spillet. Okay, det har jeg ikke. Nej, jeg har glemt den her. Den er jeg ikke sikker på, om jeg overhovedet får lagt ud, fordi den er så freaking svær. Men det var det for den her episode, og vi ses. Ja, vi ses i næste video.